Hej, vi er Fotografica, og vi har tænkt os at starte sådan en Ice Bucket Challenge i, for det her ALS, som det hedder. I den anledning, så vil vi gerne nominere Bygger fra Ejervej. Yes, og drengene over fra The Old Barbershop. Og Kamerahuset. Så, er vi klar? God weekend. Så godt kunne være den. Oh my god. Er vi klar? Så snakker vi over. Det frisker. Kom så. Er I klar? Ja! Gør så! Åh, brain. God weekend. God weekend.